Det virker lidt som om, at du er lidt for klog og har styr på, hvad det er, du siger. Det er billigt sluppet. Det er bare lige... Jeg er lige i midten, hverken mere eller mindre. De her, det er politikere. Det er vi ikke. I dag skal vi lade som om vi er politikere. Jeg har ingen plan, ingen erfaring. Bare mit skade hoved og en drøm om at narre de ægte politikere. Følg med og se, om vi kan ende med at snyde. Reglerne er simple. I spillet skal alle gætte, hvem der er fake som politikere. Hver runde starter med et spørgsmål, så kommer debatten, og til sidst så stemmer vi på, hvem vi tror, der ikke hører til. Får man flest stemmer, så ryger man ud af spillet. Hvis bedragerne er i flertal, så vinder man spillet. Om bag mig, der står en masse politikere og en gæstevært, og lige om lidt så skal jeg ind og lade som om, jeg er en politiker. Må ikke jeg kan på en eller anden måde bare tomsnakke mig ud af den her. Bare fyre et eller andet lort af, komme med noget. Vi er jo mennesker, for helvede. Altså, vi kan jo snakke os ud af alt. I hvert fald mig, fordi jeg er mastermanipulator. De andre forestiller jeg mig, er langt mere nervøse i deres fysiske tilstedeværelse, fordi de ikke kan se noget. Og det tror jeg virkelig er en fordel for mig, at vi kan se noget. Forestil dig, at du har dobbelt så mange penge i kommunekassen. Hvad er det første, du vil bruge dem på? Jeg tror, det første, jeg vil sikre, det var, at vi fik nogle lidt bedre forhold i vores daginstitutioner og vores skoler. Ja, det er noget samme stil. En prioritering af vores nære velfærd. Bedre forhold for skoler, for de ældre og daginstitutionerne. Jeg melder mig i koret. Jeg har selv arbejdet som pædagogmedhjælper og ved, hvor hårdt det kan være ude i kampen. Ikke at være nok varme hænder. Jamen, det er det samme med kernevelfærd, skoler og institutioner. Jamen, det er også skoler, men også helt klart kultur, og hvordan vi kan skabe et godt kulturliv for de unge i min kommune. Ja, jeg må jo hoppe med i bølgen og sige, at kernevelfærd er selvfølgelig vigtigt, men hvis jeg skulle sige noget andet, så ville det helt klart være infrastrukturen. Jamen, jeg vil bruge pengene på noget helt andet. Jeg vil give skattelettelser, både til erhvervslivet i kommunen, men også til enkeltpersoner. Er der nogen, der har nogle spørgsmål til nogle af de andre? Deltager nummer 7, du markerer? Ja, jeg kunne godt tænke mig at høre for nummer 3 noget med noget kultur. Var det ikke sådan? Jo. Jamen, altså, jeg synes bare, at det er vigtigt at sikre, at en kommune og landet helt generelt har en fed kultur, og at man kan spejle sig i kulturen, og at man har nogle samlingspunkter, og det giver også noget fællesskab. Deltager nummer 7 spørger mig om kultur, fordi at jeg svarede et andet spørgsmål, eller svarede på spørgsmålet på en anderledes måde end de andre. De snakkede meget om, at de gerne have nogle flere varme hænder til de ældre, og mere fokus på skolerne. Og jeg tænkte, jeg vil gerne skille mig lidt ud. Deltager nummer 1 markerer. Jeg vil godt spørge deltager nummer 2. Der blev sagt infrastruktur. Hvad for noget infrastruktur mener du, der skal prioriteres? Jeg tænker generelt transport. Jeg tænker generelt, at det skal være muligt for blandt andet cykelstier, flere buslinjer. Offentlig transport skal forbedres, altså sådan nogle ting. Er der andet, du vil have uddybet? Deltager nummer 6 melder sig på banen. Det er lidt i forlængelse af et spørgsmål, der har været til deltager nummer 3. Mener du, at det er kommunens opgave at sørge for, at der kommer flere koncerter til byen? Nej, altså at skabe kulturen? Nej, men jeg mener, det er kommunens ansvar at gøre det muligt, at der kan komme flere koncerter, og gøre det muligt, at det er for arrangørerne nemmere at arrangere koncerter. Og, altså, det er jo ikke bare koncerter, det er jo også bare generelt at have altså kulturseværdigheder i byen, som også kan gøre det attraktivt for unge at blive boende i ens egen kommune. Jeg stiller spørgsmålet, fordi jeg er lidt nysgerrig på, hvordan hun mener, at kommunernes opgaver er i forhold til at løfte kulturen. Er det dem selv, der skal skabe kultur, eller skal vi hellere understøtte dem, der frivilligt prøver at engagere mennesker i kultur? For at vi går til runden, hvor I hver især skal beslutte jer for, hvem I tror, der ikke er en politiker. Vi starter med dig, deltager nummer 1. Hvem tror du ikke er politiker? Så vil jeg gætte på, at nummer 7 ikke er politiker. Og det er simpelthen med begrundelsen, at jeg ikke har hørt nok fra vedkommende endnu. Jeg synes simpelthen, det er sgu svært at stå her og sige, hvem der ikke er politiker og hvem der er. Så jeg tror simpelthen, jeg er nødt til at hoppe med på vognen og så sige nummer 7. Ja, det er lidt svært, men jeg tror faktisk, jeg vil sige nummer 5. Ja, jeg vælger så lige et andet sted. Jeg tror, at deltager nummer 3 ikke er politikere af den simple årsag, at koncerter som første prioritet ved fordoblet budget, det tror jeg ikke, du kommer ret langt med. Jeg er enig. Jeg tror også, at det er deltager nummer 3, der ikke er politiker. Ja, jeg peger også på deltager nummer 3. Groft sagt er enig, men det er nok ikke det første, jeg vil tænke på, hvis at vi fik dobbelt så mange penge i kommunekassen. Så jeg siger også nummer 3. Ja, jeg hedder Frederikke Nordjung, og jeg er på Det Konservative Folkeparti i Randers Kommune.
Jeg tror, det der går galt for, at jeg ryger ud, det er, at jeg måske har lidt anderledes svar, og jeg virker måske også lidt usikker i mit svar, og kommer til at blive lidt mere specifik på for eksempel koncerter. Jeg tænkte meget, at jeg skulle tale til de unge, og måtte ikke gå for meget i dybden med tingene. Jeg stemmer ikke deltager nummer 3, men da deltager nummer 3 bliver stemt ud, så er sådan, det er jo sindssygt, fordi at mit navn er ikke blevet nævnt en eneste gang. Perfekt. Ud med nummer 3. Jeg er sgu egentlig ligeglad. Bare ud. Hvor i kommunen kan der spares penge? Jamen, der kan helt sikkert spares penge i centraladministrationen. I kommunen der bruger man rigtig mange ressourcer på mennesker, som sidder og laver, hvad jeg kalder ligegyldigt arbejde, bureaukrati, udfylder papirer og skubber papir rundt, i stedet for at centrere sig om de vigtigste opgaver, og det er et sted, man kan spare. Jeg synes, at man i kommunen, i den kommune, jeg kommer fra i hvert fald, at man i hvert fald godt kunne reducere, minimere eller fuldstændig nedlægge anlægsprojekter. Jeg synes, der er for mange penge, der går til nogle projekter, som egentlig ikke giver værdi direkte og fysisk til borgerne. Såsom for eksempel, uden at sige for meget, hvor jeg kommer fra, men letbanen, der hvor jeg kommer fra, det synes jeg simpelthen er noget, det spilder penge. Altså vi bruger simpelthen for mange penge på at vedligeholde. Jamen det er også på den administrative del, jeg mener, der kan spares rigtig meget i min kommune. Derudover blandt andet også på de her prestigeprojekter, som det nuværende byråd sidder og gerne vil vedtage. Jeg tror også godt, der kan spares på bureaukrati, men det vil også kræve en statslig indvending mod det, for der er bare en masse regler, som vi som kommune skal overholde. Jeg hopper sådan lidt halvt med på vognen. Jeg vil også godt være lidt konkret i forhold til, hvorhen i administrationen jeg synes, man kunne spare nogle penge. Jeg kommer fra en kommune, hvor jeg har fornemmelsen af, at kommunen har nærmest flere journalister ansat, end der er i det her rum, og jeg sagde 37, ikke? Så jeg tænker, at der helt sikkert er nogle kommunikationsfolk der, som man kan skille sig af med. Nu er det tid til, at I kan stille hinanden spørgsmål. Er der nogen, der har nogle spørgsmål til de andre? Jeg har et spørgsmål til deltager nummer 2. Jeg mener, at nummer 2 siger noget i stil med, at man skal spare på anlæg og nævner efterfølgende offentlig transportmiddel. Synes deltager nummer 2 ikke, at man skal investere i den offentlige kollektive transport? Fordi det husker jeg ellers, at deltager 2 sagde i det indledende spørgsmål. Jeg kan godt mærke, at det her med letbanen, den er sådan lidt svær, fordi hvordan skal jeg flette den ind? Og så snart jeg kommer ind på noget med letbanen, så bang, så får jeg sgu lige den i hovedet igen af nummer 1, som begynder at sige, nå, men modsiger du ikke dig selv? Jamen, jeg stikker lidt til nummer 2. Jeg synes ikke, han har styr på det. Jeg synes, han svarer lidt i øst og vest. Jo, det er fuldstændig ret i, men når jeg snakker transport, så mener jeg altså busser, og min holdning er simpelthen bare, og jeg vil gå så langt og sige, at letbanen er et prestigeprojekt. Og bare lige for at uddybe det, så der var et underskud på, jeg tror det var 60 millioner, 65 millioner i 2023. Altså de 60 millioner kunne have gået til blandt andet velfærd. Jeg ved ikke, hvad for nogle tal, eller hvad for en såkaldt undersøgelse, der bliver refereret til. Jeg har de tal fra ChatGPT. Det er åbenbart den nye måde at finde ud af alt i verden på, så selvfølgelig kan ChatGPT hjælpe mig med det. Så er det tid til at få stemt endnu en ud. Jeg er lidt over i, at nummer 2 muligvis ikke er politiker. Deltager nummer 1, det lader til, at du har trukket en bestemt politisk persona på. Jeg kan forestille mig, at du læser statskundskab, og derfor kan dine ting til fingerspidserne. Det bliver lidt et skud i togen, for jeg synes egentlig, at alle her godt kunne have været politikere. Men jeg har ikke hørt så meget fra deltager nummer 5 i den her omgang, så derfor bliver det dig jeg peger på. Jeg stod og tænkte på det samme, som nummer 5 sagde i forhold til nummer 1. I hvert fald utrolig ideologisk stærk. Enten er det en rigtig god persona, eller også så stemmer vi den mest klokkeklare politiker ud. Men der er hellere så mest til at gøre det første, ikke? Og sige, at jeg tror, det er en persona, der er trukket ned over. Jamen, jeg tror, at nummer 2 ikke er politiker. Ja, jeg var egentlig lidt i tvivl, men da jeg hørte deltager nummer 5 sige noget med, jeg synes godt nok, at deltager nummer 1 er meget klog. Det vil jeg give dig rigtig stor ros for, men det virker lidt som om, at du er lidt for klog og har styr på, hvad det er, du siger. Da det kommer til, at jeg skal til at stemme, og jeg kan se, at hvis jeg stemmer på deltager nummer 1, så ryger hun ud, så tænker jeg, fantastisk, så er der ikke nogen, der kan angribe mig længere. Har jeg luksus? Ud med hende, væk, farvel. Jamen, jeg hedder Mathilde Bressum, og jeg sidder i Aarhus Byråd. Jeg føler mig ærgerlig over, at jeg ryger ud, især med den begrundelse, som der var. Jeg havde lyst til at argumentere for, hvorfor at jeg ikke skulle ryge ud i det øjeblik, men det får jeg ikke gjort, og så bliver jeg desværre smidt ud. Hvis kommunen skal bruge flere penge på kulturområdet, hvordan skal de penge så bruges? Det skal være noget for de unge mennesker, og det kunne passende godt være noget i forhold til nogle koncerter og noget.
Altså helt generelt så mener jeg, at kulturområdet, det er jo mange ting. Det er jo meget bredt. Jeg synes, foreningslivet er noget af det, vi skal bruge nogle midler på at styrke. Det kan godt være, at jeg kommer til at bekende politisk kulør i en eller anden form, men jeg synes netop faktisk, at det er kommunens opgave, at kultur er tilgængeligt for de unge og for alle. Og derfor mener jeg også, at kulturområdet skal styrkes. Jeg tror, jeg vil gå med en form for en fond styret af forvaltningen i den pågældende kommune. Lidt i stil med Ældrefonden, hvor de forskellige kulturtilbud selv kan søge efter det, de har brug for. Jeg synes, det her med at snakke koncerter og hygge for unge, det bliver lidt personligt båret, og jeg kan egentlig godt se perspektivet i det. Men jeg vil nok hellere sigte efter nogle flere kulturhus, biblioteker, noget som jeg mener er mere konstruktivt for unge mennesker. Er der nogen af jer, der har nogle spørgsmål til nogle af de andre deltagere? Jeg kunne godt tænke mig at udfordre nummer 2 lidt på det, der bliver sagt her. Altså, vi lever meget i et samfund lige nu, hvor der er rigtig mange unge, der lever i mistrivsel. Rigtig mange unge, som har det rigtig svært. Hvis ikke det er hver enkelt kommunes opgave at begynde at løfte den opgave på en eller anden måde, hvad mener du så, at alternativet skal være? Jamen, alternativet kunne være blandt andet foreningsaktiviteter eller generelt aktiviteter for børn, som ikke handler om koncerter og skulle hyre en eller anden dyr kunstner, komme forbi og bruge en masse penge på det. Nu snakker vi jo min kommune, og vi snakker ikke hele samfundet. Det er jo trods alt kommunalvalg, vi stiller op til. Jeg kunne godt tænke mig at høre deltager nummer 7 uddybe sit billede af, hvad kulturliv egentlig er. Det virker til, at du begrænser det til, at når kultur det kan fikses ved at give nogle flere koncerter. Ja. Jeg spørger deltager nummer 7, stikker til ham, prikker til ham, fordi jeg synes, han ved at overtage deltager nummer 3's synspunkt om kulturlivets væsentlighed i vores kommuner, men at gøre det på så både på en eller anden måde meget konkret og ukonkret ved at nævne koncerter som et element, så aner jeg en mulighed for, at han kan få lov til at forsøge at træde lidt vandet, uden at han kommer nogen vegne, og der kan male ham som en, der egentlig ikke ved, hvad det er, han snakker om. Det første, jeg tænker, det har jeg ingen idé om overhovedet. I og med, at der blev sagt koncerter lidt tidligere, hvilket jeg godt kan se nu, var jo dumt, fordi det var faktisk det, hun røg ud på, kan man sige. Ja, så blev det også hurtigt kommet til at lyde, så jeg synes faktisk, at min sidemarker sagde det meget klogt efter, da han også pegede på foreningslivet. Jeg tror, min hovedpointe var, at når vi skal lægge nogle flere penge i kulturlivet, så er det i hvert fald noget, der skal ramme de unge. Og det kunne sådan set også godt være foreningslivet, sportsklubber, fællesskaber. Deltager nummer 2. Hvem tror du ikke er politiker? Jeg tror, jeg skyder med min første mavefornemmelse, nummer 7. Jeg tror, jeg stadigvæk går med nummer 2. Jeg stemmer på nummer 2, fordi at i runde 2 dummer han så let ved at modsige sig selv i forhold til hans svar i runde 1, hvilket han så fortsætter med i runde 3. Så jeg er slet ikke i tvivl om, at det er en her, der ikke har tænkt over hans retning inden for politik. Jeg har ikke hørt så meget, det er lidt træls, det måske det samme argument, men jeg har ikke hørt for meget fra deltager nummer 7 i den her runde. Jeg ved ikke noget. Jeg skyder i togen og siger nummer 7. Stemmer på nummer 2, men jeg kan jo godt regne ud, at det er mig, der skal forlade setup'et her. Jamen, jeg hedder Maus Musalski, og jeg stiller op for SF i Randers. Jeg var lidt ærgerlig, fordi jeg også følte, at jeg lige var kommet ind i den. Jeg havde sådan lidt følelsen af først, at det kunne godt være mig, der rører, fordi jeg måske lige var lige kæk nok. Men så var jeg kommet ind i den, og der var fokus på nogle andre og sådan noget. Og så tænkte jeg, at det kan faktisk godt være, at jeg har en mulighed for at komme videre her. Så vil jeg gerne vinde jo. Jeg er faktisk mega overrasket over, at Freja hun er så dygtig. Og jeg bliver egentlig også lidt sådan jaloux og tænker, hvad fuck er det her? Hvad fanden har du gang i, Freja? Du er langt bedre end mig jo. Men samtidig med det, så carry hun mig jo igennem. Altså, hun kommer med alle mulige argumenter for, hvorfor det ikke er mig, hun skal stemme, der folk skal stemme på, og det lykkes. Ham der ved siden af Freja, han er jo bare, jeg er forvirret, jeg stemmer bare, ja, super, bare gør, hvad Freja siger. Hvordan skal kommunen håndtere integration og udlændingepolitik? Skal der bruges flere eller færre ressourcer på det område? Vi er jo en kommune, der faktisk har klaret det ret godt, når det kommer til integration. Og det vidner om, at vi i hvert fald bruger penge nok. Jeg kunne ikke forestille mig, at det er et område, der skal spares på. Da vi går ind i runde 4, så tænker jeg, psyk! Det er nu, det sådan lidt skal stå. Altså, hvis den ene af os bliver stemt ud der, så har vi jo tabt. Eller også så er der virkelig en prøve, der skal stå bagefter, hvis den ene af os er i vitterligt i undertal 1-2. Jeg har også gode erfaringer fra den kommune, jeg kommer fra. Dog synes jeg ikke, at det er fuldstændig lukket for udvikling. En personlig mærkesag for mig er, at der skal oprettes flere multikulturelle fællesskaber. Jamen, jeg ser det ikke som et
punkt i min kommune, som behøver at blive rørt alt for meget ved, for jeg ser det som et velfungerende område, så det er hverken eller. Der skal ikke hverken spares eller bruges flere penge. Der kan altid være plads til udvikling, så skulle der være noget, så skulle vi nok bruge lidt flere penge, men ikke ret meget. Ja, jeg kommer fra en kommune, hvor jeg vil sige, der er rigeligt med plads til udvikling. Det går fremad, men der er stadig plads til, at der er endnu mere udvikling, så jeg synes bestemt, at man i hvert fald ikke skal spare. Er der nogen af jer, der har nogle spørgsmål til nogle af jer andre? Jeg kunne godt tænke mig at høre deltager nummer 6 uddybe sin position lidt mere. Jeg synes, den var lidt vag. Det vil jeg da gerne give dig ret i, at den var lidt vag, men det er også fordi, der ikke er så meget at komme efter. Vi er en kommune, der ikke har haft problemer med parallelsamfund og med, hvad man ellers skal sige, af mindre grupperinger, der ikke kan falde inden for de normer, vi har i vores kommune. Det synes jeg bare er ret billigt sluppet. Altså, det er bare lige... Jeg er lige i midten, hverken mere eller mindre. Det er ret nemt at opfinde en kommune, der ikke har nogen parallelsamfund. Der vil jeg bare lige tilføje, at vi dagens i verden nu går imod nogle rigtig hårde tider, og det kunne jo egentlig godt være, at på et eller andet tidspunkt dukker der en masse nye mennesker op, som skal integreres i din kommune og eventuelt i andres kommuner eller generelt i hele landet. Så det synes jeg også, man skal have i mente, når man svarer på det her spørgsmål, fordi hvis går ind og læser i nyhederne, så er der jo en masse udvikling på vej lige nu, som måske kan være, hvor konsekvensen kan være, at vi modtager en hel masse nye mennesker, som skal bruge integration. Nu er vi ikke særlig mange, og nummer 4, han har øjnene på mig, og han har stemt på mig 2 runder i streg. Jeg er ikke i tvivl om, han også kommer til at stemme på mig i den her runde. Men heldigvis så har vi også en eller anden forvirret politiker helt over på den anden side. Han er mega forvirret i det her spil her, og han forstår ikke helt, hvad der foregår. Så kan vi måske på en eller anden måde få ham til at stemme på, i hvert fald ikke mig. Lad os da starte med at deltager nummer 2. Hvem tror du ikke er politiker? Ja, et skud i hoften, det må være nummer 4. Jamen, jeg holder ved, hvad jeg har prøvet de tidligere gange, så jeg siger stadigvæk nummer 2. Deltager nummer 4 virker meget som en, som har en erhvervsbaggrund. Og det her med at ikke at tænke fremtiden ind i en integrationspolitik, det synes jeg er for indløbet. Jeg synes faktisk, det lyder meget fornuftigt, det som deltager nummer 4 kommer med. Og derfor så peger min mistanke nok lidt mod deltager nummer 5, fordi der har den også været før. Og det, hvis man ikke kan se ideen med en fond, så kunne det godt være, der er peger hen. Deltager nummer 4. Du behøver ikke gå tilbage, men vil du bare lige tage dit øjenbind af og så fortælle, hvem du er? Jeg hedder Kasper Sørensen, og jeg er politiker for Østbroen og stiller op i Randers Kommune. Jeg hedder Nicolai Ingård og er kommunalpolitiker i Odder Kommune. Deltager nummer 2. Vil du fortælle, hvem du er? Jamen, jeg hedder Håb, og jeg er YouTuber, content creator og topskadet menneske, og overhovedet ikke politiker. Jeg hedder Freja, og jeg er slet ikke politiker. Jeg er studerende og enormt aktiv inden for det aarhusianske kulturliv. Ja! Skal vi lige have en high five? Og en lille sådan en der. Prøv lige at se her. Det er simpelthen det makkerpar, og hold kæft, hvor er du. Undskyld. Ja, se, hun bestemmer over mig. Selv i de her interviews her bestemmer hun over mig. Prøv lige at høre, jeg må simpelthen være ærlig at sige, hold kæft, du brød mig igennem spillet. Er det ikke sådan, man plejer at sige i det der Paradise? Sådan noget? Det gjorde du virkelig. Jeg tror ikke, jeg havde klaret den her, hvis ikke det var for dig. Jeg tror simpelthen ikke på, at jeg ville kunne klare den, fordi hold kæft, hvor var du god, mand. Jeg tænkte, hvad fanden er det her for noget, mand? Prøv lige, er der ikke et eller andet parti, der kigger på hende og tænker, lad os sætte nogle penge over til hende. Så hold kæft, det var stærkt. Men derfor var det stadig en sejr. Jeg synes ikke, vi skal underkende samarbejdet. Nej, det er jo det. Til sidst, der havde vi sådan en eller anden telepati-ting, vi sådan lidt, vi ved, hvad vi stemmer. Der er et eller andet connection mellem mig og dig. Måske skulle vi være kærester. At der står 2 politikere, eller 2, der ikke er politikere tilbage ud af 7, synes jeg egentlig giver et ret godt billede af det, som jeg egentlig føler, der er formålet med det her. Altså at vise, at alle kan jo i bund og grund være med til at argumentere på nogle af de debatter, der er rundt omkring i de forskellige kommuner. Det behøver ikke kun at være højtstående politikere, der sidder med en høj kandidatgrad. Det kan være alle. Sådan skulle det gerne være i et demokratisk samfund, at alle, der har lyst til at sige noget, får deres mening hørt. Og der er det jo op til en selv, om man har lyst til at gøre alvor ud af det og blive politiker, eller om man bare har lyst til at dele sin mening ud. Jamen, tusind tak, fordi I så med, og vi tog sgu den her sejr her. High five! Jeg tror simpelthen, vi to skal melde os til kommunalpolitik. Du skal i hvert fald, jeg ved ikke med mig. Vi er content creators, studerende, endte med at tage sejren over politikerne. Så tak, fordi I gad at være med, og tusind tak, fordi I så med. Vi ses meget snart.